Godmorgen, kære venner, og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. Først og fremmest så er den her video betalt og sponsoreret af BookBeat og indeholder derfor reklame. Her er jeg lige ved at drikke min citronvand, som jeg prøver at gøre som det første om morgenen, og det gør virkelig en forskel. Det eneste er, at det gør, at man skal tisse ret meget, så sådan, lad være at gøre det, hvis I skal ud og køre langt, lige inden I går ud af døren. Kan I gerne befales. Og så har jeg min nye vintage kåbe på fra Dior, som jeg bare er så glad for. Er det flot? Yeah. Nå, men jeg er egentlig ved at skulle have noget morgenmad og gøre mig klar til dagen i dag, som byder på noget forskelligt arbejde, og så skal mig og Frederik hygge os i aften, fordi han skal faktisk på nogle forskellige sommerhusture og sådan noget, der gør, at han er væk i noget tid. Så en sommerdag herhjemme, for mange der er sommerferien egentlig startet nu. For mig er det sådan lidt, jeg skal i hvert fald arbejde i dag, og jeg tror jeg bare sådan tager nogle fridage rundt omkring, når det lige passer ind. Ja, noget af det jeg elsker allermest er, når jeg går rundt og sysler herhjemme om morgenen, er jo faktisk at høre lydbøger. Hvis I har fulgt med længe, så ved I, at jeg har gjort det i mange år. Altså jeg har faktisk været vild med lydbøger helt tilbage fra min barndom, hvor jeg fik Harry Potter sættet på lydbog. Dengang var det så bare på CD-format, og det var kun frem til bog 5, for det var kun dem, der var udkommet dengang. Jeg havde sådan en stor gul boks, jeg bare sådan forbinder med min barndom. Så jeg har altid været virkelig glad for formatet, og så ligesom efter jeg blev mere voksen, var jeg rigtig glad for at bruge det både til krimi og til personlig udvikling især, altså de genre, jeg primært bruger det til. Og ja, nu er jeg jo så teamet op med BookBeat, og det jeg synes er mega nice ved det, er at den både har rigtig mange af de store, af de internationale personlige udviklingsbøger, jeg personligt har anbefalet jer før og talt om før, og også nogle af dem jeg gerne vil lytte til, samtidig med at den har nordiske krimier. Fordi før, jeg har ikke lige kunne finde en app, hvor jeg følte den havde den kombi, så jeg har flere forskellige. Og ja, jeg har, kan i hvert fald kun sige de varmeste anbefalinger, og jo mere jeg har været herinde, jo mere jeg har ligesom opdaget de fede titler, der er, som jeg allerede har læst, og som jeg gerne vil læse, høre, whatever. Jeg skal faktisk have soja-yoghurt, men jeg er jo tør, så vil jeg bare normale havregryn. Nå, men jeg tænkte, jeg vil lige vise jer og fremhæve nogle af de titler, som jeg altså vil anbefale, som jeg også har anbefalet før. Og sådan lige fortælle jer, hvad jeg er i gang med lige nu om mit liv, fordi det er faktisk ret lang tid siden. Jeg har lige været aktiv herinde på YouTube, det gik lige op for mig. Jeg har faktisk glædet mig rigtig meget til at vlogge her i dag. Og ja, jeg vil vise jer de titler, som jeg både har lyttet til før og vil anbefale. Nogle af dem, I helt sikkert har hørt, hvis I sådan er interesseret i mine boganbefalinger, så vil der være nogle genganger. Og det, jeg selv lytter til lige nu. Og så har jeg også en kode, der giver jer 30 dages gratis prøveperiode. Den er Sandra Viller 30. Og jeg tænkte bare, at det var helt perfekt her over sommeren, og jeg er faktisk ret hyped over den her mulighed. Fordi at der virkelig er, altså jo mere jeg har kigget, jo mere jeg har fundet ud af, oh my god, den der bog er der, og den der er der. Og det er virkelig nogen, jeg anbefaler, og som har gjort en forskel i mit liv. Så nu er det jo faktisk en mulighed for, at I kan prøve det gratis af i 30 dage. Og kigge nærmere på nogle af de titler, som jeg virkelig selv har haft stor glæde af i mit liv. Ja, jeg ved godt, altså, jeg overdriver ikke, fordi jeg ved godt, jeg er meget hype, men det er vitterligt, når jeg bruger så meget i mit eget liv. Og bare synes jeg er super funktionelt, og en nem måde at få noget læring på, når man er på farten. Og jeg elsker også at læse fysisk, men i en travl hverdag, så får jeg bare gennemgået mange flere bøger, når jeg kan gøre det på den her måde, og så er det bare convenient. Jeg lige viser her. Det her det er sådan min startside, så er der sådan en inspirationsside, forskellige kategorier. Det giver rimelig meget sig selv, men jeg har egentlig bare fundet nogle af de titler, jeg gerne vil fremhæve og nævne. Først og fremmest, den her bog. Ja, hvis nogen har været i nærheden af mig på det sidste, eller set nogle af mine stories, så har jeg punket stort set alle, jeg kender, for at læse den. Den hedder Design din fremtid af Sulaima Gourani. Jeg har lige nu lånt min kopi til Illyrita. Og jeg blev virkelig glad, da jeg så den var på lydbog, fordi jeg havde egentlig godt ville læse den igen, men jeg har ikke lige haft tiden til at sætte mig ned, og så når jeg så endelig har tiden, så er jeg sådan, jeg burde sidde ned og læse en ny bog. Men at høre den igen, super fedt, det er jeg selv i gang med lige nu. Den her bog synes jeg egentlig alle bør læse, men især unge, især jer, der er lidt i tvivl om fremtiden, det er et emne, jeg også før har haft op i min podcast, den her usikkerhed omkring fremtiden, hvordan man får mere fleksibilitet og ja, kompetencer, der passer til fremtiden. Sindssygt meget fremtidsforskning, trend,
forskning, et kig på det samfund, vi er på vej ind i, og den type jobs, der vil være i fremtiden, og den type jobs, man selv kan skabe i fremtiden. Altså, jeg synes, den er så spændende. Jeg er meget op at køre over alle de her ting i dag, guys. Universet er med dig er den danske oversættelse af The Universe Has Your Back, som er en af mine favoritbøger af Gabrielle Bernstein, en af de spirituelle bøger, jeg har lyttet til allerflest gange. Kan kun anbefales. Den er sådan lidt over, den, jeg vil sige, det er en mix af personlig udvikling og spiritualitet, men mere over i den spirituelle del, så man skal være åben for de ting. Så har jeg den her Mating in Captivity, som jeg har læst nogle år tilbage. Faktisk synes jeg, at jeg nogensinde blev færdig med den, men det kan jeg jo lige tjekke op på nu, af Esther Perel, som er en super spændende bog om parforhold. Den her, det var en, jeg selv tænkte, jeg skulle i gang med, The Seven Spiritual Laws of Success af Deepak Chopra. Den her, Secrets of a Millionaire Mind, kom jeg igennem sidste sommer. Det samme med The Power of Now. The Power of Now er virkelig også bare sådan en, alle bør kende. Mange af jer kender den sikkert i forvejen. Den er meget filosofisk. Det er ikke en, jeg personligt lytter til mere end et kvarter af ad gangen. Jeg tror sidste sommer, jeg var flere måneder om at komme igennem den. Men det er bare noget, jeg i hvert fald skal have i små doser, men som er sindssygt profound. Altså, den er virkelig god. Så er jeg lige nu i gang med den her bog af Sofia Manning, som er også hende, jeg går på coachinguddannelse, hvilket blandt andet også derfor, der har været lidt mere stille herinde, fordi det har fyldt rigtig meget for mig. Og hun har faktisk en masse bøger herinde, skal jeg lige vise jer. Ja, hun har flere bøger, I kan se her. Så super spændende. Jeg er i gang meget med den, der hedder coaching, fordi ja, det passer jo meget godt. Så Factfulness, også en, jeg synes, alle bør læse. Over i krimi-genren, der så jeg lige, at alle Katrine Engbergs bøger også var derinde. Og det er nogle krimier, jeg har været rigtig glad for. Jeg så faktisk også, der var kommet en ny. Men især Krokodillevogteren og Blodmåne, som er de to første i den her serie, synes jeg er nogle rigtig gode krimier, og jeg synes, hun er en rigtig god forfatter. Og Lady Cool af Emilia Van Havn har jeg også læst for noget tid tilbage. Og resten af de her er egentlig bare nogle, jeg synes så spændende ud og har gemt til mig selv. Ja, der er virkelig meget, jeg har lyst til at gå i gang med, og virkelig meget, jeg allerede har været igennem, som jeg på det varmeste kan anbefale. Ja, I kan nok godt mærke på mig, at det her det er noget, jeg er rigtig passioneret omkring, så derfor synes jeg også, at det her det er sådan en virkelig nice samarbejde. Jeg lytter videre til Sulaima Qurani, Design din fremtid. Og så skal jeg ind på kontoret, der kommer nogle kunder. Jeg skal kigge på nogle ting. Jeg skal kigge på nogle ting til fremtidige kollektioner med Club Lemonade. Jeg vil egentlig gerne forbi Bjørn Christensen. Jeg har et gavekort fra jul, jeg ikke har fået brugt. Og ja, så skal Frederik og jeg hygge jer. Jeg er kommet i tøj og make-up. Jeg skal man kan vise jer min outfit ordentligt, men jeg kan ikke finde ud af med sko og overtøj og sådan noget, fordi jeg føler godt lidt, det kunne regne. Det er sådan en rigtig lummer. Nej, ikke. Det er fugtigt, men så varmt er det faktisk ikke i dag. Derfor har jeg så taget lange bukser på. 30-40-50% chance for regn. Og så har jeg lige en masse ting, jeg skal pakke faktisk, jeg skal have med. Det er i hvert fald blæsende. Vi har jo fået en masse nye ting herhjemme. Jeg skal nok lave en video, hvor jeg viser det. Det har jeg på min to-do. Jeg er en lille smule tight på tid, guys. Normalt kan jeg godt lide at meditere i 10-15 minutter. Men lige nu har jeg kun 5 minutter, fordi jeg skal nu ind på kontoret, inden der kommer en kunde. Så, men da jeg gik rundt, så lige pludselig lå der et tarotkort midt på gulvet fra mit dæk. Det vælger jeg at tage som et tegn. Det kort, der lå, var Two of Cups. Der står, det handler om cooperation, engagement, passion, resolution, union, lust, reconciliation og self-love. Men ja, den vil jeg så lige tage med mig, og jeg vil lige enten bare sidde i stillhed eller afspille lidt musik eller en frekvens i 5 minutter. Fordi det er alt, det lige kan blive til. Her er mit outfit. Jeg tror, jeg skal have en jakke på eller et eller andet. Men jeg kan simpelthen ikke finde, om det kommer til at regne. Eller ej. Men sådan lidt simpelt, fordi jeg skal være lidt mere praktisk i dag. Og noget, jeg har det comfy. Men stadig føler mig cute. Jeg fandt den jakke, der er med til. Jeg skal lige skynde mig lidt.
men nu er jeg skyndt mig ned til metroen. Og imens så kan jeg jo høre en lydbog. Jeg har downloadet lydbøgerne, fordi at den nye metroring, den har ligesom ikke noget forbindelse. Det skal man lige huske, hvis man skal ud og køre med den. Jeg er nået ind på kontoret. Oh my god. Der er lige lidt meget støj, fordi at der er så varmt herinde, når jeg kommer om morgenen. Men jeg er nået ind på kontoret, hvor jeg har de her sko stående. Fordi jeg går typisk rigtig meget rundt, så jeg går rundt i sneaks. Men så når jeg lige skal et eller andet, eller skal have et møde eller en kunde, så kan man lige tage de her på. Kig lidt på noget arbejde, og så her, jeg skal have hentet mig noget frokost på et tidspunkt. Og samtidig med det, tror jeg lige, vil kigge i Bjørn Christensen for at se, om der var noget, jeg har lyst til at bruge mit gavekort på. Jeg har lige kigget på sådan nogle nye beach bags, men jeg skal lige se, hvad de har derinde og sådan noget. Jeg hopper lige først i Bjørn Christensen. Det er helt tilbage fra jul af. Frederik han gav mig nogle virkelig flotte bukser fra et brand, jeg har glemt hvad det hed derinde, men det var virkelig pænt, og jeg kunne virkelig godt lide bukserne, men jeg kunne bare virkelig ikke lide den måde de sad på mig. Og ja, så jeg har nogle penge til gode, men jeg tænkte at jeg lige skulle se om jeg kunne finde noget nyt til. Og så skal jeg have frokost. Det var den danske sommer. De havde ikke længere basket-taskerne, men jeg fik byttet til to virkelig flotte trøjer. Jeg betalte lidt oveni, men jeg vil virkelig gerne have de her trøjer, så det gør ikke noget, jeg lige kan vise jer senere. Og så var jeg ved at købe en bagel, fordi jeg var nede i ilden nede i bunden, men den kostede 75 kroner, og der var ikke engang noget avo eller noget helt sådan. Det gider ikke, så gik jeg ind i Irma og købte noget af det, vi skal bruge til i aften. Og så fandt jeg de her fiskeflæger, jeg tænkte, jeg skulle have til frokost nu. Tada! Spiste min fiskefilet, og så kom der endnu en super sød kunde og prøvede nogle bikinier. Og mens jeg sad og spiste, så sad jeg bare lidt og kiggede og tænkte på den der, de her tasker, fordi jeg fandt den. Jeg tror også måske, nu er jeg bare endnu mere stedig, fordi den ikke var der. Jeg kan både godt lide gul og lyserød. Det skal ikke være den der helt store, tror jeg, men den er der i sådan en mellem en, der virker ret nuttet. Hvad for en er det, mand? Men omvendt, jeg kan sgu ikke finde ud af, om den er sådan for trendy, eller om det er sådan en, du ved, så næste år, så det er ikke rigtig en ting mere. Og det er bare ikke rigtig til. Ej, de er så ret søde, de her. Den fra Loewe, som jeg også har set på Instagram, men omvendt, det er sådan et ret accessible, det er sådan ret accessible price point i forhold til designertasker, men omvendt er det stadig relativt mange penge i forhold til, altså det er jo en stor taske, vi snakker om. Og for de penge kunne man måske finde en anden slags vintage taske, der var mere speciel. Det er trods alt blevet meget insta-ting, men jeg synes bare, at den er ret fin. Den, jeg tror bedre, jeg kan lide den fra Jacques Mousse, fordi at jeg ved ikke engang, om jeg siger Chagmus rigtigt, men fordi de der farver, synes jeg bare er ret skønne. Men den fra Loewe er måske mere klassisk. Men den har man også set meget. Ej, jeg ved ikke. De er begge så flotte. Jeg vil lige bølle lidt op, ordne nogle praktiske ting. Og det, når jeg sådan bare går rundt og musser både derhjemme og her, der kan jeg jo også godt lide at høre lydbog. Så er der blevet afhentet pakker, og nu sidder jeg lige og laver lidt nyhedsmail. Det er da meget godt ud. Jeg er lige ved at gøre klar til mit møde med Sofie. Vi skal kigge på nogle kommende designs til Club Lemonade. Jeg elsker altså den her del, men det kan også være lidt stressende. Efter der har jeg lovet at handle ind, og Frederik har vist en film, vi skal se i aften. Jeg kunne godt tænke sig noget salat med noget sådan pita og falafel og halloumi og sådan noget. Så det tror jeg, vi skal have. Kom, det er nok så fint. Jeg kan stadig ikke stoppe med at tænke på den der taske. Jeg har helt sådan lyst til at søge på den. Jeg har fundet en, der er på udsalg, men der tror den bliver sendt fra USA. Mødet gik rigtig godt, og vi fik lagt den plan. Morten! Julemanden, han er lavet skæld i cykel. Ej, jeg har godt set, han gik og væltede alle cyklerne ned på Gamsø. Ja, ja.
gang i gaden herinde. Nej, men vi fik styr på varerne. Jeg skal have lagt en bestilling på de nye ting. Og nu skal jeg handle ind til Frederik og jeres aftensmad i aften. Og så når jeg kommer hjem, så skal jeg lige vise, hvad jeg har købt. Jeg kom til at udlade den del af min dag, hvor det var, at jeg begyndte at prøve alle mulige ting, fordi jeg ikke kunne få labelprinteren til at virke. Så jeg opdaterede computeren. Jeg gjorde det hele. Og så var det bare, fordi stikket ikke sad i. Nu skal jeg altså gå hjem, og jeg tror, jeg skal lytte. Nu har jeg hørt den der design dit liv det meste af i dag, men nu kan min hjerne ligesom ikke tage flere kloge ting ind, så jeg tror, jeg skal have noget lidt mere lighthearted. Nå, jeg har været mange forskellige steder hen, fordi jeg skulle finde halloumi. Men det lykkedes. Og så har jeg købt de her orientalsk brød. Falafel. Vi har avocado. Hummus i øvrigt. Det her, det er verdens bedste hummus. Man kan købe den i Irma. Nogle gange også i Kvickly. Det der, hvor mine forældre bor. Digestives. Skat, skal du se mere her? Flotte briller. Churro. Mere avocado. Mere avocado. De her to salater. Det er en haul, skat. Det er en ting. Hvad? Er det noget for dig? Er halloumi en god? Halloumi. Let's be honest for a second. Yeah, you'll be in over your head, babe. Guys, vi har lige set film. Det hele blev lige lidt sent, fordi jeg var faktisk først hjemme klokken 7, og så inden man får lavet mad og sit film. Men jeg vil lige hurtigt vise jer, hvad det var, jeg købte tidligere. Eller hvad jeg ombyttede til og så købt. Det var faktisk, fordi det var nogle bukser, Frederik havde givet mig der i julegave. Som bare ikke sad, som jeg synes, de skulle. De var nemlig virkelig smukke. Men nu har jeg ombyttet det. Jeg fik et to-go-bevis, da jeg var inde med dem en gang i januar. Og så fandt jeg først og fremmest den her virkelig smukke trøje i silke. Så lækker. Det her er mærket, og det er også det samme mærke, bukserne var fra. Forte. Så smuk. Den ved jeg bare, jeg kommer til at få rigtig meget glæde af. Og den har den her lækre cremefarve. Og så jeg også den her, som er fra noget, der hedder Dunned Up. Som jeg ikke rigtig kender andet end til, end jeg ved, at min far har virkelig mange bukser derfra. Så det er sådan lidt sjovt. Men den her minder mig bare om sommer, og jeg følte, det var sådan en, der var god til sommeraftener eller ud over en bikini. Ja, den tror jeg, så jeg bliver rigtig glad for. Også med shorts eller sådan med et par hvide bukser. Bare sådan lidt casual. Jeg prøver faktisk at prioritere, selvom jeg vil jo stadig gerne have den der taske, men jeg synes, jeg har nogle gode accessories og nogle gode tasker. Og det vil jeg vil også være lidt skar, hvis jeg ikke synes, det vil jeg sige. Men og sko og sådan noget. Jeg kan jeg lidt altid finde noget, jeg også godt kunne tænke mig, men nu hvor jeg ligesom har nogle ting, så har jeg også bevidst prøvet at implementere, at jeg prioriterer lidt mere på tøj, og finde nogle ting, der er sådan lidt bedre kvalitet måske nogle gange. Det har ikke altså nødvendigvis for mig noget at gøre med, hvor dyrt det er, men det handler bare om, at det er nogle styles, jeg kan bruge mange gange. Nu vil jeg så småt lige rydde det sidste op i køkkenet sammen med Frederik, og så jeg komme i seng egentlig. Guys, Frederik sidder lige og ser noget YouTube, men jeg er så smadret, så jeg hopper i seng. Og før i tiden, for lige at runde af, ville jeg godt kunne finde på at sove med en lydbog. Jeg faldt i søvn til, også fordi der er sådan en sleep timer, så man kan styre, hvor man er. Men min nye vane er altså faktisk at lægge telefonen væk fra sengen. Og den holder jeg fast i, fordi det der med at ligge og scrolle lige når man vågner, og lige når man skal i seng, er bare ikke optimalt for mig. Så lige nu, der må jeg være alene med mine tanker. Men derfor vil jeg alligevel lige komme med en sidste opfordring om, at få den her gratis prøveperiode på BookBeat. Koden er SandraVilder30 og giver jer 30 dages gratis prøveperiode. Og I kan jo eventuelt, det jeg plejer at gøre nogle gange, når jeg skal teste nogle her ting af, er at jeg sætter det i min kalender, så jeg ved, sådan om hvis jeg slet ikke har fået det brugt, så kan jeg jo bare melde det fra. Men ærligt, jeg synes det er værd bare at melde jer til for at tjekke nogle af de bøger ud, som jeg har nævnt, og som I ved, jeg også har nævnt før.
Især her hen over sommeren, hvor man måske har lidt mere tid til det, eller man ligger ude, ordner nogle ting. Ja, jeg håber virkelig, at I vil benytte jer af det, og kan se ideen i det, og kan få noget glæde ud af de anbefalinger, jeg kommer med her på den ene eller den anden måde. Nu skal jeg prøve at falde til ro. Jeg er så træt. Der sker mange ting lige nu. Jeg var også i går, der var jeg til, først på arbejde hele dagen, ligesom jeg var i dag, og så var jeg til coaching hele aften. Så sådan, det er lidt andet gear, jeg kører i, end jeg måske lige er vant til, og især end man har været vant til her de sidste par måneder, hvor der har været corona. Men det er der jo stadig, men I ved, hvad jeg mener. Og så var der lige nogle beslutninger, der skulle træffes i dag i forhold til nye kollektioner og... Ja, bare sådan mange tanker. Men også en hyggelig aften nu med Frederik. Men tusind tak, fordi I så med, guys. Tusind tak til BookBeat for at sponsorere den her video. Og igen, det er koden SANDRAVILLER30, der giver jer 30 dages gratis prøveperiode derinde, hvis I er interesserede. Så håber jeg bare, at I vil være med igen i næste video. Godnat.